er nede på 6-7 per sekund. Ja. Wow. Held for at have det svært, så jeg kan drikke grisene ved deres kød. Derovre er du. Jeg vil også drippe forne, så jeg kan få 3. Nej, 8. Du må ikke drille. Næsten 4 måneder. Stadigvæk. You still smell like ass. I know. Bad. Ikke den. Fra. Wow. Det lægger virkelig som en lort. Jeg optager, jo. Ja. Wow. Hello, douchebags. Vi kan køre dig. Eller, den kan ikke. Men det har jeg bare lyst til at sige. Hello, douchebags. Hello, Minecraft folks. How are you doing? Welcome to Ask Shit Later. Wow. Det ville virkelig være en fucked up series, hvis det var. Ja. Nej, ikke flere træer. Hvor er du hen? Der. Skal jeg så på den? Jeg har en dinosaur med øjne i hovedet. Nej, øjne på hver side af hovedet. Jeg har et arbejdsspor, hvis du mangler. Hvad? Nej. Du må gerne slukke. Tak. Row, row, row your boat gently down the stream. Row, row, row your boat gently down the stream. Life is just a dream. Det skal være vores intro-melodi. Row, row, row your boat gently down the stream. Killing you is what I do. Oh, so happy you make me be. She will die and suffocate just like your father did. What? Yeah. What? And you like it? No, I do not. Yes, you do. Someday. Near future. Eat my poop from my butthole. Oh yeah. Oh yeah. Douche. Wee-hoo! Ding dong. Spørg mig hvorfra den kom. Juhu! Ding dong. What the hell are you doing? No.
Har du en skål? Jamen, jeg har en, det er derfor, jeg spurgte. Jeg siger, her har du en skål. Nu er det dig, der er skålen. Ja. Fjern dinosaur. Wow, jeg var lige nede på 3. Jeg var lige hurtigt nede på 3. 6-7 stykker. Ja. Det lægger meget lidt. Meget lidt. Ja, selvfølgelig lægger det jo, så man kan se det, men det er ikke så meget så irriterende. Er der mobs på? Føj, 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 føj. Jeg har faktisk lige lavet 2. Ja, jamen har alle piger ikke det? Der. Jeg har et æble. Nu har jeg ikke nogen. He will suffocate from the stream. He will suffocate from the scream. Roll, roll, roll your mom gently down the roll, roll, roll your mom horrible down the stream. Roll, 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 rolly, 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 rolly. Life is just a dream. Keep rolling, rolling, rolling. Kan man da? Pølser, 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 min numse, dem hiver jeg bare ud. Når de kommer ud, så vil jeg dem få knudet. Ho, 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 ho. Hvad fanden er det her? Dit? Det er et... Skal der ikke længere ind? Wow. Der kommer et vindue til at være lige her. Wow. Nope. Jeg har bare set, der er en masse træer her lige bagved. Og et får. Selvfølgelig tænker jeg også på dig. Men du lyder bare så underligt, når du siger prut i min numse. Der, jord. Nej, vand. Det var mit arbejdsbord. Der er jorden, nej, det var mit arbejdsbord. Det er ikke. Der må du få. Så du se noget lavere? Ikke så meget.